Hold Syd vandt den første madpræmie i årets ekspedition. Tillykke, Hold Syd! Det var tid til årets første dødskamp. Taberen går i duel i ø-rådet mod den, der får flest stemmer. Maria meldte sig selv. Dennis blev stemt i dødskamp af sine holdkammerater. Dennis vandt dødskampen og sendte Maria i duel i ø-rådet. Tillykke, Dennis! Du har vundet dødskampen. Efter 9 dage uden mad fik årets deltagere ris og olie. Sydboerne vandt dysten og sendte Nord i ø-rådet. Mathilde fik flest stemmer. Mathilde, du skal i duel mod Maria. Taberen af den duel er ude af Robinson. Velkommen til Robinson-ekspeditionen. Det er ganske simpelt. Sørg for, at hjernestangen forbliver i luften. Det gør I ved hjælp af de 2 håndtag. Om I drejer på håndtagene, eller hvad I gør med håndtagene, det er op til jer selv. Men armene bliver vandret. Det er mig, der vurderer, hvornår man er færdig. Det er man enten, når armene ikke er vandret, eller jernstangen ryger på gulvet. Op med jernstangen. Armene i vandret. Strakt arme. Sæt i gang. Der giver jeg masser af advarsler. Vis jer selv. Vis familien, hvad I kan. I får mulighed. Det har I nu. Jernstangen sidder i spænd. I de 2 håndtag. Sørg for, at der hele tiden er spændt. Lad være at ryge ud af ekspeditionen på grund af en koncentrationsfejl. Tænk over, at der skal være spændt hele tiden. Et uvejr er på vej. Symbolsk. For skæbnen for en af jer, der er gået 1 minut. Det er fløjten ligegyldigt. Æd jer selv. Den er hamrende hård. Den skal være hård. Det er sådan, det er. Maria, du er ude af Robinson-ekspeditionen på et koncentrationssvigt. Ja. Maria, du er forbandet. Du er ked af det. Ja. Du er skuffet over dig selv. Ja, jeg følte faktisk, at jeg havde den, og da jeg så lige ville lave et vrik til den anden arm, så falder den ned. Og jeg har kæmpet min røv ud af bukserne. Og jeg har holdt humøret op, og jeg håber virkelig også, at dem derhjemme kan se, at jeg har haft mig selv med. Jeg synes fandme, hun har været udsat helt fra start af, og igen og igen og igen. Jeg synes, hun er sej. Jeg synes, hun er pisse sej. Maria, det stopper her. Har det været en oplevelse, trods alt? Det har været en kæmpe oplevelse, på godt og ondt, og jeg tager alt med mig.
Nogle sidste ord til dem, du forlader, eller det hold, som ikke er her? Ja, altså giv den gas. Få alt ud af det her, I overhovedet kan. Og så til Hold Syd derhjemme, de er bare virkelig for fede, altså. Det er du også. Du er pivsej. Godt kæmpet. Kan du have det godt. Ja, tak. Er det godt, Maria? Er det Tak, godt? Maria. Godt kæmpet. Ja. Godt kæmpet. Mathilde, mens regnen hamrer ned, så sidder du og er lettet, formoder jeg. Jeg er da mega lettet, men jeg skal også hjem til en ø, hvor størstedelen ønsker mig ude. Så det er jo sådan lidt med blandede følelser. Der er noget at arbejde med. Der er noget at snakke om. Hold nord. Kom godt tilbage. Tak. Afsted med jer. Stemningen på stranden efter ørådet er lidt skød. Jeg synes egentlig, jeg havde fulgt holdets beslutning om, hvem vi skulle stemme på. Så jeg er da lidt overrasket over, at det er Mathilde. Mathilde, du har fået 7 stemmer på dig. Du må da have, altså, hvad har du gjort for at få de 7 stemmer? Jamen, det ved jeg ikke selv, så jeg er da også selv nysgerrig på, hvad grundlaget er i det. Du har ingen idé? Nej. Okay. Ja, det så er må det jo jeg- rimeligt. Det er jo rimeligt plain svar. Men det må jeg jo høre i dag. Ja, men det kunne godt være, at du havde et bud, fordi at jeg var der, altså, hvis det havde været mig, der havde fået 7 stemmer, så havde jeg da gået mange scenarier igennem Altså, om, jeg var hvad jeg har overrasket. måske sagt og gjort, eller et eller andet. Altså, jeg var da overrasket, men igen, så er jeg også gået ind til det her med, at jeg ikke stoler på nogen. Jeg havde også set den komme på et tidspunkt. Jeg tror bare ikke, jeg havde set den komme nu. Jeg må være ærlig og sige, vi har jo snakket sammen, os 3, om det her. Og du snakker med pigerne. Vi føler, der er en pigealliance. Vi har svært ved at forstå, hvor tingene er, og hvordan det står til. Og så hører vi, at du er klar på at kaste pigerne under bussen lige så snart for os op, ikke? Okay, det var spændende. Jeg har aldrig nogensinde bedt om at være i nogen alliancer. Første dag, vi tropper på øen, hiver du fat i mig, Marco og Tore, og vil gerne lave en alliance, os 4. Jeg ville være et idiot, hvis ikke jeg sagde ja til det. Så vil pigerne gerne lave en alliance med mig, det siger jeg ja til, fordi jeg kan også godt mærke, at jeg ikke stoler 100% på jer. Det kunne vise sig jo også i går at være rigtigt, at jeg ikke kunne stole på jer. I har spurgt, om jeg vil være en del af det, det siger jeg ja til. Pigerne har spurgt, om jeg vil være en del af det, det siger jeg ja til. Hvis jeg sagde nej til jer, så ville jeg også afsløre, at jeg var med dem. Og hvis jeg sagde nej til dem, så ville jeg afsløre, at jeg var med jer. Men så er der jo ikke nogen af os, der kan stole på dig. Altså, du spiller jo på mange heste. Det er jo bare, du er bare two-faced. Det er svært at stole på, hvor du er. Det virker som, at der er flere her, der har samme opfattelse om, at det er svært at stole på dig. Problemet med Mathilde i forhold til det taktiske er, at jeg ikke stoler på hende. Jeg har vaklet flere gange undervejs, fordi hun er sindssygt god til at smire, og så falder man hurtigt ind i den som mand, tror jeg, nogle gange. Og det har også fået mig til at vakle undervejs. Hvis det var derhjemme, så var jeg sgu nok faldet for den. Jeg har jo også godt kunne mærke, at I har trukket jer fra mig. Og så har jeg jo tænkt, så vil jeg meget hellere spille med pigerne, end jeg vil spille med jer, når jeg ikke stoler på jer. Altså hver gang der bliver sagt pigerne, så vil jeg bare lige sige, at det er jeg ligesom ikke rigtig en del af. Altså ellers så ville jeg jo ikke sige ja til en alliance og også være sammen med jer. Det virker bare lidt vagt og sådan lidt undskyldsagtigt i min verden. Men prøv at høre, du har snakket mere med drengene, end du har snakket med os. Jeg føler, at det er lidt lige meget, hvad jeg siger, så bliver det modsagt. Men du er da nødt til at give mig ret i det. Altså, jeg ved ikke, hvad I vil have, jeg skal sige. Sorry. Jeg vil gerne have, at du skal sige undskyld, mand. Jeg skal sige undskyld for. Jamen, så er der bare. Jeg er en tullermus, og jeg er ikke synderligt meget for intriger og drama og visken og tisken i hjørnerne. Jeg er i hvert fald ude med mit. Det er jeg også. Kan jeg mærke. Der er bare noget holdmæssigt, der ikke fungerer, når det er på den der måde der. Og det bryder mig sgu ikke om. Jeg bliver da ked af, at I er trætte af mig.
Han har noget i hånden. Ja, Han har dogtagget. Så har været nede med 3. Kun til 7 mennesker. Jeg bliver virkelig trist, da jeg ser Andreas komme gående med Marias dogtag, fordi jeg havde et rigtig godt bånd til Maria og var rigtig glad for at have hende på Hold Syd. Jeg havde virkelig håbet på, at hun kom tilbage, og nærmest bedt lille bøn til, hun kom tilbage. Det havde ellers været vigtigt, virkelig, det er... vi skulle have ind. Ja. Og så er jo det for Maria. Prøv at tænke en ekspedition. Ja, det har fandme været en hård ekspedition. Taberø og hele tiden på spil. Ja. Det er super ærgerligt, fordi vi kunne godt bruge Maria på holdet. Hun havde en god stemning og var altid glad. Og så skal det også være ærligt at sige, at så havde det måske været lidt en hjælp for mig i næste ø-råd. Det kunne være, at jeg kunne have sørget for, at det var hende, der røg, fordi jeg kunne godt forestille mig, at det er mig selv næste gang, der står for skud. Det kunne være så godt lige have brugt, at Maria kom tilbage. Meget enig. Ja. Det er også bare vigtigt i forhold til en sammenlægning, at vi er... Ja, vi begynder at blive mere sårbare nu her, det gør vi altså. Ja, lige præcis. Det gør vi. Det gør vi altså. Er det okay? Ja. Hvordan var det? Ja, det var en hård omgang. Jeg ved ikke, man skal lige tage det ind, tror jeg. Ja. Ej, men det er også det, jeg går sgu lidt ind i mig selv, når vi sidder der i plenum, fordi jeg ved jo godt, at det er jo en stor drøm for dig, at det er aldrig fedt at sidde der og bare blive grillet, og især ikke, når man har den holdning, man har, og står fast ved den, at du egentlig ikke har gjort noget galt. Ja. Jeg synes, Mathilde hun er super sød personligt, og jeg kan faktisk rigtig godt lide hende som person. Men jeg kan jo kun tro på, hvad jeg hører. Og fra den ene side hører jeg det ene, og fra den anden side hører jeg det andet. Og så får man noget at vide, som man så bliver modsagt senere hen. Så det er så bare sådan lidt, hvad fanden skal man stole på? Men jeg var nødt til at gå med i gruppen i den her. Så det var egentlig også derfor, jeg stemte, som jeg gjorde. Og ja, jeg har da lovet og sagt, at jeg gerne vil have pigerne ud, fordi det der ville da være det klogeste for mig. Og jeg har da sagt til pigerne, at jeg er med på, at vi smider nogle drenge ud. Men jeg tror bare, at jeg har ikke stolet på drengene, men jeg er heller ikke ture ikke at være en del af det, fordi så vidste jeg godt, at så var jeg ligesom den næste. Ej, jeg kan fandme godt forstå, at det ikke er sjovt, fordi jeg kan sgu godt lide dig. Det, der gør mig ked af det, er, at jeg føler, at jeg bliver malet lidt til et menneske, jeg ikke er. Men vi er også på en ø, hvor alle er til rette, og så bliver det bare pumpet op. Og så føler jeg lidt, at jeg bliver udstillet til et menneske, jeg ikke synes, jeg selv er. Det er bare et fucking spil, og folk de snakker i kroner, og man må bare holde ud så godt man kan man sige. Ja. Alexander er bare skide sød, altså. Jeg synes i hvert fald, du er fucking fed. Der er spillet, og det er det personlige, og han er ret god til at lægge tingene hver til sit. Hvor jeg føler, at de andre de går meget personligt til den. Vi er stadig et hold, og vi skal stadig ud og vinde og trives her på øen. Så jeg vil bare få det bedste ud af det. Vi skal vinde i dag. Vi tabte 2 gange i træk, vi tager den i dag. Vi kan ikke tulle til med. Nej, det kan vi ikke. Det er for pinligt nu af. Er vi klar for en sejr i dag? Ja! Yep. Hvad kæmper vi for? Ja! Vi holder momentum kørende nu. Nu tager vi dem en efter en. Teamwork! Nord, pas på syd! Der kommer spyd! Syd, syd, syd! Efter et intenst ø-råd har der mildt sagt været dårlig stemning på Nordstranden. Det må de simpelthen glemme for en stund. Der er nemlig proviant på spil. Det er tid til strid. Velmødt venner, og velkommen til strid. Tak. Syd, som I ved, er Maria færdig i ekspeditionen. Hun gik i duel i ø-rådet, og her tabte hun til Mathilde. Kira, du ser overrasket ud. Ja, jeg havde ikke lige regnet med, at det var Mathilde, de havde stemt på ø-rådet. Jeg ved ikke, om det er taktisk, fordi de regnede med, at det var hende, der kunne slå Maria, eller om der sker noget derovre, vi ikke lige er med på. Mathilde
Har du lyst til at forklare, eller? Det tror jeg er en længere forklaring, men jeg var i hvert fald ikke ønsket i går. Det var en ordentlig omgang. Så ja, men jeg står her nu, så det er det, jeg lægger vægt på. Udmærket. Katrine, I har fået lidt ris, I har fået lidt olie. Har det gjort noget ved stemningen, humøret, overskuddet? Ja, hvad er du gal? Asiaten er glad. Ej, det var så lækkert. Også bare, at vi havde sådan en kæmpe portion i går, så der var... det røg ned. Det var så lækkert. I får lige præcis det, der skal til for at overleve. Og ris og olie, mine damer og herrer, det bliver I hurtigt træt af. Og derfor er dagens præmie noget anderledes. Masser af frugt. Ananas, bananer og lækker fuldmoden mango. Nej. Anton, da jeg siger mango, så går du bananas. Ja, jeg skal mango. Kom med det flydende, fast alt. Mango, det er så lækkert. Anders, er du ligeglad med det der? Jeg er ikke ligeglad med det, men jeg håber på noget andet, lad mig sige sådan. Hvad har du håbet på? Jamen, tun, makrel, noget vi kan bruge lidt mere i kroppen end det der. Det går hurtigt ud af kroppen, det der, så det går ikke. Det kunne jeg også godt have valgt. Men der er vi ikke nået til endnu i vores samarbejde. Nu skal I høre, hvordan I vinder striden. Det handler om at holde sine 2 kurve i luften, når begge modstanderes kurve har ramt jorden. 2 kammerater har ansvaret for hver sin kurv. Nu er det op til de 5 andre at smide kokosnødder i modstandernes kurve. 1 kammerat løber ad gangen med 1 kokosnød. Rækkefølgen bestemmer I selv. Vinderne af det hold, der til sidst har 1 eller flere kurve i luften, og begge modstandernes 2 kurve har ramt jorden. Hold nord! I er 3 kammerater i overtal. Hvem sidder over? Snakker om det. Find ud af det. Er der ikke andre, der vil? Jeg kan ikke sige, hvorfor jeg skal sidde oppe på. Nej, jeg kan slet ikke sige, hvor jeg skal sidde. Vi vil alle sammen med, men altså... Så hopper jeg over igen. Hvis man synes noget. Jeg tager selv beslutningen, fordi jeg godt kan mærke, at øjnene de hviler på Sheila, jeg og Mathilde. Skal vi stemme om det så? Bliver nødt til? Ja. Det vil jeg stemme på Mathilde. Samme vej. Fint. Det giver sig selv. De ved det. Det har jeg. Hvem sidder over? Jamen, det gør Mathilde, Irene og jeg. Har I ikke lyst? Ej, jeg tror, som ørådet udspillede sig i går, så lå den lidt i kortene. Jeg har absolut ikke taget ned til Robinson for at skulle blive bænket på sidelinjen. Slet ikke. Så jeg er bitter. Mathilde? Det er bestemt ikke frivilligt. Det blev valgt for mig. Udmærket. Er det modtaget? Ja! Er I klar? Ja! Altså umiddelbart så er jeg ret god med alt, hvad der hedder bolde og boldøje og kastting og sager, så den ligger ret godt til mig. I 4, der skal holde en kurv. Træd nærmere. Vi på hold syd får lige kigge rundt i gruppen og beslutte os for, at det er de 2 stærkeste, der skal holde kokosnødkurvene. Simpelthen fordi vi tænker, at det er dem, der kan holde længst tid. Dennis har givet udtryk for, at han har stærke ben, og jeg er jo en af de tunge drenge, så jeg var sådan lidt selvfølgelig. Så tager vi den her og sætter os ned og holder de her. Hold syd klar! Ja! Hold nord klar! Ja! Sæt i gang! Ja, tak! Hvad så, Marco? Du har den. Det er Marco og Henrik, der kaster først. Du har den. Så er det Tanja og Tore. Jeg starter med at kaste i Andreas' kurv, da han klart er den største. Og tænker helt sikkert, at han skal have nogle kokosnødder i hurtigst muligt, så vi kan få drænet de store arme. Hvad så, Anders? Anders og Line kaster. Taktikken er at fylde på Renés kurv, indtil vi kan se, at han begynder at ryste lidt på armene, og så egentlig bare lade ham stå og stege der. Pis! Kom igen! Dennis og René holder for at holde nord, og de har ikke en chance mod mig og Andreas, det er helt sikkert. Kom igen. Begge brænder. Den anden er på platformen. Jeg tænker så bare at tage de tunge kokosnødder, fordi det er dem, der virkelig giver tyngde til dem og ondt i armene. Marco brænder igen. Anden gang i træk for Henrik. Hans kokosnødder er pissehamrende tunge. Han kaster dem højt op, og når de rammer, så er det ligesom at få sådan en ekstra dunk i nettet. Alexander forsøger sig. Alexander gør det. Tore er på vej. Tore brænder.
Tanja er knivskarp. Anders misser. Den ligger ude på ringen. Den ligger ude på ringen. Den er jo kastet ind i neden. Kokosnød ligger ude på ringen. Did you see this? Okay. Trine gør det. Det føles fucking godt, at det kører for mig med at ramme. Altså. Så jeg er bare glad. Katrine er på vej. Marco er på vej. Marco brænder igen. Kom igen, Marco. Jeg er sindssygt træt af at vise sit første i hvert fald. Det er mere udfordrende, end jeg troede. Der er nogen af jer, der brænder hver gang. Det er der simpelthen ikke råd til. Tag jer nu sammen. Det er Robinson, det her. Tore brænder igen. Gør det godt, boys. Da jeg rammer forbi de første 4-5 gange, så tænker jeg pis, men jeg ved udmærket godt, når jeg rammer første gang, så rammer jeg også de næste mange gange. Line kaster efter René igen. Line rammer plet. Sander rammer plet. Stærkt, Dalle. René, der løfter mest. Kira gør det. Trine misser. Jeg er ved med at kaste i min kurv, og de rammer hver gang. Det må man jo sige. Hvert enkelt kast er dyrebart. Jeg synes, at det er en fed udfordring, at de mener, at man er så stærk, at der skal fyldes i ens. Henrik gør det. René leder. René vælger at sætte sig ned. Alexander gør det. Andreas leder. Line har en fantastisk teknik. Andreas har sat sig ned. Trine er heldig. Jeg synes, kogen den er ved at være tung nu. Jeg kan godt mærke, at det begynder at blive presset. For hver kokosnød, der kommer ind nu, så begynder det at blive meget, meget tung. Marco gør det. René kæmper. Har masser af vægt i kurven. Masser af kokosnødder. Andreas har masser af kokosnødder i kurven. Henrik gør det igen. Det er så vanvittigt hårdt. Det river i fingrene. Det føles som om det her net, selvom jeg tvinger det imellem fingrene, at det gerne vil glide. Skuldrene bliver revet op af. Tanja gør det. Jeg er sindssygt presset lige nu. Altså, jeg kæmper og kæmper. Jeg ved godt, at jeg har ikke meget tilbage at give af. Line gør det igen. Okay, René er nede. Jeg giver simpelthen slip, fordi fingrene er ved at blive rykket af, og den simpelthen er ved at rykke mig mere op fra jorden af. Slut. Så er det kun Dennis, der kæmper for Nord. Og Nord har travlt. Dennis alene mod Andreas og Anton. Katrine hjælper ham lidt. Rammer ved siden af. Lige nu holder jeg ud, så længe jeg overhovedet kan. Altså, jo længere tid jeg kan holde kogen op i luften, jamen, jo flere kokosnødder kommer der ned i min kurv, og det skåner Anton. Ja. Altså, hverken mine arme eller mine hænder kan mere nu. Jeg bliver nødt til at slippe det. Der er ikke mere at komme efter. Drejer sig ned, så er det Dennis mod Anton. Marco gør det. Henrik misser nærmest ingen. Henrik kommer løvende og kaster over sådan nogle her bavianer ned. Jeg ved ikke, hvad de vejer, men det giver kæmpe ryg hver eneste gang, at han rammer ned i. Trine gør det. Tanja gør det igen. Marco gør det. Både Dennis og Anton er presset. Line gør det. Tore gør det. Et mislykket forsøg kan blive dyrt nu. Trine rammer.
Den er meget tung. Jeg tror, den vejer mere end mig, for jeg kan begynde at mærke, at før kunne jeg bruge min vægt til at holde igen. Og nu begynder jeg sådan at ryge fremad hver gang. Dennis, du har den her! Ja! Alexander gør det. Kom nu! Dennis er presset, Anton er presset. Han er rigtig presset over. Det afgørende er, hvornår kurven rammer jorden. Kom nu, Dennis, mand! Katrine og Trine gør det. Gør deres. Kæmper for frugt. Dennis er max presset. Anton er presset. Dennis, kom nu! Hold med! Henrik, rammer I igen? Han kan ikke vælge med. Dennis, det er fint! Tillykke, Syd! Det at vinde på et hold, det er bare noget helt særligt, og når man så ved også, at jeg ved med mig selv, at jeg lige har haft en ekstra særlig rolle i den, så det gør altid en holdsejr ekstra fed. Jeg kan bare mærke, det sortner fra mine øjne. Det er virkelig ubehageligt at stå i den her situation. Back to we need help, please! One umbrella, please. Okay, your day warm. Okay, I'm okay. Umbrellas! She doesn't want to go. Jeg har det fint nok. She says she's okay. Yeah, I'm okay. Okay. I'm okay. What do you feel? I'm okay. I'm fine. You're not dizzy? No, it's okay. Okay, can you stand? Yeah. I'm okay. Træk vejret, ikke? Yeah, I'm fine. Okay. Kira, er du okay? Ja, jeg har det fint. Tak. Og det er voldsomt. Ja, jeg kunne ikke få luft. Du kæmper videre. Du er der igen. Yes. Eller siger du til? Ja. Henrik, hvor god var du her? Ramte du en forkert måske? Ja, jeg lovede 9 ud af 10, før vi startede, så det tror jeg holdt. Anton, hvor god var Henrik her? Henrik kan alt. Altså, Henrik kan alt. Alt på øen, også det her. Altså, jeg er ikke overrasket. Hvor vigtig er den her sejr for jer? Jamen altså, jeg tror lige så meget, det er streaken, der snart kører, der er vigtigt for os. Jamen er den ikke 4-1 nu her, eller hvad? Jo, 3 træk. Ja, 3 i træk. Katrine, hvad betyder frugtkurv? Jeg elsker fruit. Ja, men bare det der med smag, sødme. Så det er fucking lækkert. Hold Syd, sublim indsats. Det her blev jo afgjort på, at der var nogen hos Hold Nord, som ramte forbi for mange gange. Marco, har du nogen bud? Bilen peger 100% imod mig. Ej, det går der på. Selvfølgelig går det mig på. Jeg står her for holdet. Jeg skal være den, der har bolddøj, og så kan jeg misse halvdelen af min skud. Det er de kugler, der er afgørende til sidst, jo. Anders, var det Marcos skyld? Nej, det var ikke Marcos skyld. Det var alle os, der er kastet, der var skyld i det. Anders har en virkelig dårlig attitude hver eneste gang, vi taber noget, og kan ikke selv finde ud af at tage ansvar for hans egne handlinger. Så at se ham på ham efterhånden være så negativ, det går sgu på. Mathilde, hvordan var det at stå og se på? Det var specielt ikke selv at være en del af det for første gang. Så jeg ville meget hellere have været inde på banen, men vi er bare et overtal, og jeg synes, de gjorde det skide godt. Jeg mener overhovedet ikke, jeg synes, de har gjort det godt. Men jeg er diplomatisk, og jeg gider ikke at skabe mere dårlig stemning. De to hold i årets ekspedition er så stærke, at det er de små fejl, som bliver afgørende. Det så vi igen i dag. Syd, værsgo. Se, hvad du kan. Nord, pas på Syd! Der kommer spil! Syd! Ja. Godt kæmpet alle. Vi ses afsted med.
Jeg står og siger inden, og jeg tror også, jeg har sagt tidligere, at jeg har bolder, og så rammer jeg 6 ud af 10 eller 5 ud af 10, eller så er det til grin. For mig er det sgu ikke den her frugtkurve, for mig er det sgu mere det her med, at vi ikke leverer, når vi siger, vi kan. Jeg har det altid irriterende med at tabe, men det er jo bare en kurv, hvor vi kan hygge os, og så har der været 2 bananer. Altså, vi er 10, så kan du lige få en smagsprøve, og så sidder du irriteret over, at der ikke er mere bananer, så jeg kan ikke bruge den kurv til noget som helst. Men jeg har heller ikke bare fået tage ansvar for det. I hvert fald for min del er det, og jeg er også klar over, at de ekstra kokosnødder på har gjort noget. Så det røver at tabe. Jeg hader at tabe, og jeg hader især at tabe, når det er på min kappe, blandt andet. Jeg har ikke lyst til at pointere andres ansvar i det her, men det er klart, de kokosnødder er afgørende. Så det var også meget tæt. Man kan godt se, at han tager ved at ryge, så det var tæt. Ja. Men det er også derfor, at det er afgørende. Det sidste, som Jakob siger, det er de sidste kokosnødder, der kan afgøre det, og sådan var det lige der igen. Ja. Jeg synes, holdet gør det virkelig dårligt, og Anders og Marco, som snakker om, hvor gode de er til alting, det er dem, der gør det aller værst derude. Jeg er sikker på, at jeg godt kunne have gjort det bedre. Desværre var der bare et bedre boldøje på den anden side i dag, og havde jeg været på banen, havde mit bidrag måske været equally lige så ringe, eller ingen ved det jo. Det er det, man ved det ikke før. Men det er jo fucking svært at være bænket, og det tror jeg, I alle sammen måske godt kan sætte jer en lille smule ind i. Vi har tabt igen, og det kan vi godt mærke i lejren. Vores morale, den daler lidt. Der er ingen tvivl om, at kontinuerlige nederlag, det kan mærkes hele vejen rundt. Jeg ser det ikke som et nederlag for os. Jeg ser det bare som en fucking irriterende sejr for dem. Ja, lige præcis. Vi vinder de vigtige, og det står stadig 10-7. Og den næste er endnu vigtigere. Så står vi 10-6. Og det er det, der holder os samlet, når det er, vi skal samles på et tidspunkt. Endnu en sejr! Hold kæft, hvor var I gode til at kaste i dag. Og hvor var I gode til at holde. Det må ikke at holde så meget, jo. Jeg begynder så småt at tro på, Andreas, at det ikke bare luft, der er i de der arme der. Så sejt hold. Du pumper godt op i dag, hva'? Ja, det kunne mærkes til sidst. Og så rammer vi bare meget mere end dem. Henrik. Du var fandme dygtig. Det var der flere, der var. Line, du var fandme også god. Line, du var vild. Ja, det var en fed udfordring for mig, den her. Jeg melder i hvert fald, at det her var ikke min styrke. Men det var også bare fedt at mærke den der opbakning hele tiden, når vi fejrede hver gang det lykkedes, og justerede til, ligesom I sagde. I kan ikke kaste for langt, så ligesom om, så knækkede vi bare koden. Jeg var lige ved at overveje til sidst lige at lave den der i stedet for. Skulle du fandme have gjort. Det kunne have set godt ud. Ej, og hvordan har du det, Kira? Jeg har det fint, tak. Jeg er glad for, at jeg ikke skulle løbe rundt mere. Fordi så var det nok gået endnu værre. Men, men der skete jo heldigvis ikke noget, så det var dejligt. Jeg tror, det er vigtigt for mig at understrege, at jeg har det fint, fordi jeg skal ikke ud. Jeg skulle måske lidt bange for, at det vil se svagt ud, hvis det er, at jeg skal bæres ud fra banen. Den var tilbage. Ja, jeg er tilbage. Fedt for fight. I morgen skulle jeg godt mærke, at jeg tror, det skulle personligt. Ja. Men det bliver også en voldsom svagere, du får, og jeg er også sur. Jeg følte bare, at de skulle smide mig under bussen med, at jeg ville have jer ud. Du har også sagt, at du vil have pigen ud. Fordi I spurgte, om jeg ville have dem ud. Skulle jeg så stå og sige nej, fordi så siger jeg ligesom, at jeg ikke vil være sammen med jer. Altså, du har jo selv bedt mig om at sige det. Jeg synes, de er så over grænsen. De er snedige. Over grænsen, super synes jeg. Jeg kunne ikke selv finde på at være sådan i hvert fald. Nej, det kunne jeg heller ikke. Jeg kan godt forstå, at Mathilde, hun synes, hun er blevet uretfærdigt behandlet på nogle områder. Jeg er ikke selv en type, der kunne finde på at lyve så meget op i en persons ansigt. Jeg synes heller ikke, det er en pæn måde at spille på. Det synes jeg ikke. Det bryder mig ikke om. Jeg er ikke nogen strategisk person. Jeg går ikke og lægger planer, og jeg tænder ikke på det der med, at man spiller lidt på følelser og sådan nogle ting. Så for mig at se, der får den du snakker med, og det jeg viser dig her, det er det, du får. Ja. Jeg føler, at efter Irene er kølet ned, at hun forstår den situation, jeg er kommet i, og det synes jeg er dejligt. Prøv at høre, det der med at skal rende rundt og viske tiske i krogene, og du ved, fnider, og ved du hvad, it ain't really my game. Den mentale del af spillet, ikke? Den er jeg heller ikke synderlig fan af, vil jeg sige. Jeg er nok lidt mere en føler, og en, der går rundt og hygger og forsøger at skabe lidt god stemning. Så jeg har ikke på noget tidspunkt tænkt mig at gå ind aktivt i de her, i min optik, lidt nedværdigende samtaler. Jeg har det fint med den måde, som jeg har ageret på. Jeg føler ikke rigtig, at jeg kunne gøre noget anderledes. Nej, jeg kan godt forstå, at den ikke har været rar for dig, Mathilde. Det kan jeg altså godt. Det kan jeg.
Det var en mundfuld. Ja, det er en mundfuld. Det kan jeg godt forstå. Line er lige nede og kigge. Ej, hvad er det? I morgen er der dyst. Vi skal vælge en kammerat, der kæmper mod en fra modstanderholdet. Vinderen tager trofæet med hjem. Taberen sender sit hold i ø-rådet. Dysten kræver god hukommelse. Jakob. Taberen sender sit hold i ø-rådet. Dysten kræver god hukommelse. Jakob. Okay. Okay. En person for holdet, der ligesom skal tage dysten. Så der er en, der tager den. Ja. Og så er der en, der skal afgøre, om resten af holdet kommer i. Ja. Okay. Fuck. Jeg vil ikke. Jeg er sygt dårlig til hukommelse og taber til min 7-årige datter, hver gang vi spiller vennespil derhjemme, så jeg sender en gang videre til en andre. Jeg er ikke dårlig til at huske, men jeg tror, den ligger mere oplagt til andre. Jeg er lidt på samme vogn. Jeg synes egentlig, jeg har en rimelig god hukommelse og så videre, men jeg tror også, hvis der er nogen, der virkelig gerne vil tage den her, så har jeg ikke noget imod ikke at tage den. Jeg synes, jeg er rimelig skarp hukommelse, men jeg synes også, at vi står med en herovre, der virkelig brænder og har siddet over nogle gange. Jeg vil meget, meget gerne have den. Prøv at høre, altså jeg tager den sgu gerne. Jeg har en glimrende hukommelse. Hvad siger Det er sejt med noget. Jeg kan også godt byde på med hukommelse, men jeg synes, det er sejt med noget. Jeg er sgu ikke noget mod Er du ok med, Jeg stoler på dig der. Altså, Tore, han kan også. Tore, du har også en... Altså, mellem dig og mig, Rene. Du har en virkelig god hjerne. Du har lyst til at tage den, så må du meget gerne godt. Jeg vil super gerne afsted, men jeg er også tilbageholdende, fordi jeg kan godt mærke, at det her med ø-rådet og det her med, at man er blevet kastet lidt til side ved den tidligere strid, det har da noget at sige i forhold til min tilgang. Nu har jeg jo set, hvad Irene hun kan brillere i, så... Ja, jeg synes, du skal have lov til at tage den. Jeg er ikke bare lige sige sådan. Jeg synes, det er sejt. Irene tager den. Kommer lige hjem med det trofæ. Kun én. Jeg tænker også, du har det. Hvordan har folk det bare sådan umiddelbart, det cue, vi har fået med hukommelse? Nu skal jeg ikke tale den helt op, men for det kan man få en klippehjerne derhjemme. Men det er også, så tager vi det. især visuel hukommelse er sindssygt god, så hvis jeg ser noget i rækkefølge, så kan jeg huske den rækkefølge. Du har den. Nej, det har du faktisk også snakket om. Altså, uden at jinx noget som helst, så det ligger bare godt til mig. Er det ikke det, vi gør? Andreas har den, ja. Vi sikrer lige de andre røde. Tusind tak for tilliden. Jeg synes, det er mega fedt. Det bliver så godt, men... Al tillid til dig, Andreas, fra holdet her. Jeg kan godt mærke, at der hviler stort pres på mine skuldre. Det betyder meget, at vi vinder den her, for ellers så er vi endnu en mand nede i forhold til Hold Nord. Okay, det er jeg faktisk virkelig glad for, at I har den tillid til mig. Ja. Fordi, jeg kan også mærke, at jeg har brug for at præstere noget for holdet, og jeg kan mærke sådan lige præcis det her, det tror jeg bare er noget for mig. Ja, man kan mærke det på dig. Ja. Mit navn er Andreas Holm. Jeg er 32 år gammel og bor her i min lejlighed på Frederiksberg. Derhjemme der går jeg meget op i mit udseende, og det bliver egentlig en kæmpe befrielse, at man ikke skal tænke over det her. At man bare kan lade tingene gro og stå til. Nu vil jeg tage til frisøren en sidste gang, inden at jeg smutter afsted. Det plejer at være sådan en fast ting, jo. Er det ikke hver uge, du kommer? Jo, det er nærmest hver uge. At være fysisk aktiv for mig betyder vildt meget i en travl hverdag. Er det også derfor, jeg styrketræner 4-6 gange om ugen. Til daglig arbejder jeg som vurderingsspecialist, hvor jeg er ude og besigtige folks private hjem. Udover at besigtige folks hjem, så har jeg også en del ledelsesmæssige opgaver. Så tager vi lige en gang isbad her. Skønt, hva'? Det er rigtig skønt og lidt koldt. Altså, lige nu glæder mig lidt mere til at skal ned i det varme vand. Det kan jeg godt forstå, mens jeg sidder lige nu. Men tusind tak. Altså, jeg gør alt, hvad jeg kan, for at ikke at skuffe jer. Det ved vi godt. ved vi. Ja. Vi hæber på dig alt, hvad vi kan. Og de andre Den har du. Den har Tak. vi. Ja. Tusind tak. Vi vinder der frugt, og det er fucking lækkert. Vi tænker os om og tænker, at vi skal lige få rationeret det her, så vi ikke bare æder det hele med det samme. Så vi bestemmer os for at spise de 3 bananer i dag, og så gemmer vi noget af det til i morgen. Henrik, der er noget matematik her. 7. Jamen, det går desværre ikke. Altså, det hedder jo 15 med 3-tabellen, og det hedder 12. Så vi rammer ikke rigtig 7-tabellen. Men så skulle du bare lave 7 på hver banan. Det kan godt være, det er lidt Ja, det kan du også gøre. Skal vi bare sætte nedad? Så alle får sådan en her hver.
Sådan lidt sådan abefamilie, det her. Der er meget smag i. Ej, hvor de gode. Den er faktisk godt. Ja, det smager virkelig godt. Den er lige lidt bedre end dem hjemme i Danmark. Ja. Og den er sød. Normalt derhjemme, det er ikke lige banan, jeg tyr til, når det er at være noget frugt, men det er den bedste banan, jeg har smagt i mit liv. Jeg meget sød efter en sejr. Ja. Det smager af sejr, det her. Yes, så er der morgenenergi her. Jeg har lyst til at tage den første bid, men jeg synes, at den på jer. Men du kan tage det vinderbiden. Tager første vinderbid. Okay, første vinderbid. Ja, gør det. Hvad er den smag af? Sejr. Sejr. Ja! Ej, hvor er det brødren. Det er meget god på anden dagen også, faktisk. Det er ligesom sådan en god lasagne derhjemme. Lasagne er bedst på anden dagen. Ærligt. Det ris skal også noget på anden dagen, faktisk. Jeg synes, det er så fedt, at jeg skal i dyst alene. Jeg tror ikke, der kunne have været en dag, der var bedre til mig end i dag. Jeg står op, er frisk, har fået mad, veludhvilet, nu er vi klar. Prøv at høre, det er så vigtigt, at jeg vinder den her. Ja, det er så vigtigt. Det er det. Det vil betyde sindssygt meget for os at forvente den her steam her. Altså, det er jo gået hen og blevet en helt taberhold. Det er i hvert fald en skæbnesvangers tur, den her, må man sige. Ja, det er Hold da fast. Det kunne ændre en masse, hvis du ligesom kunne få den her i hus, men vi tror fucking på dig. Jeg håber, at den ligger right up my alley. Den ligger til dig. Den ligger lige til dig. Og så håber jeg da klart, at jeg har trofæet med hjem, så du ikke står for skud. Altså. Uanset hvad, så vil jeg bare sige, at jeg er 100 på, at du har mig og Irene. Jeg vælger min alliance ud fra hjerter, jeg spiller med også. Prøv at høre, det er jo også blevet meget tydeligt, efter man ligesom går tingene igennem. Altså, de har jo haft en alliance siden dag 1. Ja. Altså, så de har jo løjet igennem det hele, og det er jo den spillestil, de har valgt. At de vælger at spille på den måde, der kan jeg godt mærke, det er ikke noget, jeg kan tabe ind i som menneske, så uanfægtet. Selvfølgelig vinder Irene i dag, men uanfægtet udfaldet, så har du stadigvæk mig, og så med min tid komme, når den kommer. Hvis ikke det er mig, så er det jeg næste gang, ikke? Der er en del på spil. Hvis jeg taber i dag, så ryger Mathilde til Ørød. Den er ligesom underskrevet, den dødsdom. Det vil jeg gerne undgå. Jeg er super klar på at komme ind og kæmpe. I got this. Jeg synes selv, jeg har et ret godt hoved skruet på min hals. I got this. Det er helt klart et stort ansvar, at det hviler lidt på mig, om Hold Syd skal i Ø-råd eller ej. Ikke så meget, fordi jeg selv skulle være i fare, men for Hold Syd, så er det et stort pres, der ligger på mine skuldre. Nord på syd! Der kommer syd! Robinson-ekspeditionen har altid været en kæmpe drøm for mig at skulle deltage i, og en ting er, at man deltager på hold, men det er altså også vigtigt, at man kan præstere noget individuelt. Irene fra nord og Andreas fra syd er på vej hertil. Nu skal de vise, at de kan huske under maksimal pres. De bærer nemlig hele holdets skæbne på deres skuldre. Det er tid til dyst. Hej. Irene, Andreas, velkommen til dyst. Irene, er du overrasket over, at det er Andreas, der står her? Det ved jeg ikke. Altså, store muskler og også store hjerne, åbenbart. Hvem havde du regnet med at skulle op imod? Jamen, altså, hvis vi skal være lidt fordomsfulde og sådan nogle ting, altså, så har jeg faktisk regnet med Katrine. Altså, hun er asiat. De har lidt rygte for at have nogle sindssygt skarpe hjerner, der husker helt vildt godt. Så hvis man skulle være lidt fordomsfuld, men på den gode måde. Andreas, hvorfor er det dig, der står her? Jamen, jeg meldte ret hurtigt ind faktisk, at klæbehjerne, det bliver kaldt hjemme i Danmark.
Så selvom der også er muskler og power, så er der altså også lidt herinde. Irene, hvad får dig til at bilde dig ind, at du er god til at huske? Jamen, han bliver kaldt klæbejern, jeg bliver kaldt lidt et Wikipedium. Jeg er lærer, jeg fokuserer meget på indholdet. Hvis vi skal læse op på noget, så skal det sidde sådan rimelig spot on. I hvert fald i min optik. Men Irene, her er du jo under maksimal pres. Absolut. Hvis du taber her, så sender du dig selv og dit hold i ø-rådet. Jeg har det egentlig okay med det pres. Jeg er glad for endelig at få lov til at komme ud og dyste lidt igen. Første gang, der sad jeg over frivilligt. Anden gang, det var knap så frivilligt. Og hvis jeg gerne vil være en god holdkammerat i dag, så får jeg det trofæ med hjem. Altså, jeg synes næsten, der er mere på spil for Hold Syd. Vi er 3 mand nede. Vi har ikke brug for. Vi har ikke råd til at miste flere på vores hold. Der er alt på mine skuldre i dag, og jeg har hele Hold Syd placeret på begge mine skuldre i dag. Men det kan jeg også godt have. Og jeg ved, de bakker mig op og stoler på mig. Udmærket. Jeg konstaterer, at jeg står for 2 seje deltagere, som tilsammen er definitionen på klæbejern. Nu skal I høre, hvordan I sikrer jer en sejr. Det handler om hukommelsen. På bordet har I 40 skåle. Under 18 af skålene er der et symbol. Der er 2 af hvert symbol. Det vil sige 9 stik i alt. På skift vender I skålene. Vender I 2 skåle med samme symbol, så har I et stik. Det gælder om at sikre sig 5 stik. Vinderen her tager trofæet, sikrer sig selv og sit hold overlevelse. Taberen trækker sig selv og sit hold i ø-rådet. Er I med på det? Ja. Yes. Lad os få det afgjort. Hvem tager trofæet? Hvem sætter sig selv og sit hold i ø-rådet? I første omgang finder vi ud af, hvem der starter. Det gør I på følgende måde. På mit signal, så vender I hver en skål. Den første, der vender et symbol, når den anden trækker blankt, fortsætter. Er I klar, venner? Ja. Vend en skål. Værsgo. Andreas vinder et symbol og fortsætter. Så er det Irenes tur. Andreas bringer sig foran. Et stik. Jeg holder rigtig meget øje med, hvad Andreas han vender. Det er dobbelt så hurtigt for mig, hvis jeg også spotter nogle af de brikker, som jeg kan se, der jeg skal have parret op med. Andreas får endnu et stik, bringer sig på 2-0, mangler 3 stik. Jeg synes, det er nøjeren. Selvom man er foran med 2, så kan alt vende i det her spil, og derfor så tror jeg ikke på noget, før jeg har vundet. Irene reducerer. 1-2. Det føles dejligt at vinde mit første stik. Jeg forsøger ikke at gøre for meget ud af det. Jeg synes, det er nemt at faktisk at adskille de kokosnødder, der har et symbol under sig fra de andre. Men dem, der ikke har et symbol under, jamen, dem kokser rundt i. Det er mega frustrerende at vende de her tomme kokosnødder. Der er så mange af dem. Dem er der virkelig mange af. Jeg tror, Andreas han er mindst lige så frustreret over det her, som jeg er.
Irene udligner. 2-2. Jeg er glad, og jeg kan godt mærke, at nu sker der noget inde i maven. 5 stik tilbage. Jeg kan godt mærke, at der kommer lidt ekstra svedperler på panden, og Irene hun udligner. Så ved jeg godt, at nu skal jeg virkelig stramme mig an og lige have fuld fokus igen. Irene. 3-2. Mangler 2 stik. Det er super tilfredsstillende at sætte det tredje stik op på tavlen. Jeg kan godt lide at se, at jeg er foran nu. Ja, for fanden. Undskyld. Jeg har sgu lidt pres over, at Irene hun er foran 3-2. Nu må jeg virkelig få indstillet mit fokus igen. Andreas udligner. Bølger frem og tilbage. Stilling 3-3. Andreas springer sig på matchpoint. 4 stik. Indtil videre har det vist sig, at det her spil alt kan ske, og det kan gå direkte fra en føring til, at man er bagud, så alt kan ske stadig. Tillykke, Andreas. Du har vundet dysten. Kæft for en stor mand! Kom nu lidt! Jeg er sindssygt lettet, når jeg vinder. Altså, det betyder bare så meget for vores hold, at vi får en sejr med hjem, og vi ikke skal have en mand mindre på øen. Og så selvfølgelig også en personlig sejr for mig. Andreas. Ja. Du er helt rørt, mand. Det hele kører på dig. Godt. Du er god til vendespil. Tak. Ja, det betyder meget for mig. Så var jeg råber, kæft, hvor er det stort. Og så er jeg løbet til drengene derhjemme, der råber, kom nu lidt! Fordi det er bare sådan en ting, vi har. Ja, der er sgu ikke min historie. Hvorfor bliver du så rørt? Så var Robinson har altid været en stor drøm for mig at være med i, og man har siddet derhjemme i stuen og virkelig bare tænkt sådan, det kunne jeg gøre meget bedre selv. Altså det der med endelig at kunne præstere noget individuelt, det betyder bare sindssygt meget for mig. Og så på hold syd, nu kan vi komme videre. Vi kan få en fra nord ud, og så kan vi stå lidt mere udjævnet til næste gang, vi skal mødes. Så det er virkelig, virkelig godt for os. Irene. Ja. Du gjorde det også godt. Tak, det var bare ikke helt godt nok. Nej. Desværre. Det er din skyld, at I skal i Ø-råd. Ja, det er min skyld, vi skal i Ø-råd. Skal du hjem og tale din sag? Kan det her blive et problem for dig? Det er allerede et problem for mig derhjemme. Der er blevet skabt en alliance, men jeg har min måde at spille spillet på, og jeg har også nogle principper og nogle værdier, som jeg ikke er villig til at gå på kompromis med, som andre måske er mere villige til at gå på kompromis med. Hvem er det, du taler om her? Jeg taler om Anders og Marco og Tore og René. Hvad er det for nogen? Jamen, altså, de har spillet 100% fra begyndelsen. Når Irene begynder at fortælle om
taktik og så videre, hvad der foregår på Hold Nord, så står jeg og lytter ind i mit højre øre og spiser popcorn imens. Så det er meget spændende. Vi skal bare have noget gossip for Hold Nord. Når det så er sagt, så er banerne som sagt også kridtet op hjemme på Hold Nord, og vi er også 10 personer, hvilket er for meget. Vi skal se, om jeg kan komme hjem og tælle til 6. Tillykke, Andreas. Tak. Irene, du har tabt. Du har sendt dig selv og dit hold i Ø-råd, og I har travlt. Ja. Ø-rådet er i aften. Okay. Wow. I er mega travlt. Vi ses, venner. Afsted med. Godt kæmpet. Tak. Jeg er super glad, og det er super fedt, at der nu kan stå 5-1 til Hold Syd. Det er en fantastisk følelse. 5-1! Ej, hvor er du sej! Jeg kommer gående ned ad stranden, og så ser jeg Jakob selvfølgelig, og Irene. Nå. Okay. Den havde jeg slet ikke haft op. Nej. Og det er selvfølgelig det klassiske vennespil. Ej, du er den helt rette, der er sendt afsted til det. Og de andre skal i Ø-råd i aften. Ja! Hvor er det godt. Der er også gossip. Kom med det, mand. Det er jo blevet ret opdelt derovre nu. Eller det er sådan i hvert fald ret tydeligt, at det taktiske spil har været i gang fra dag 1. Okay, ja, jeg står der. Tell me more. Popcorn. Så fortæller hun, at det er ret tydeligt, at det er Thora, Marco, Anders og René. Nå, René. Ja. Når de 4, men det vil sige, det er uden Alexander og Dennis, ikke? Ja, nok. At de 4 skulle være sådan rimelig fasttømrede. Det er jo et undertal, jo så. Ja, de er jo undertal, hvis de er 4, og så er de 6 andre. Det er en kæmpe fordel for os, så længe der er splid på Hold Nord. Alle de der små interne krige, de har, bare lad dem fortsætte. Hun siger, selvom vi vinder hold, så er vi et taberhold. Eller hun siger, selvom vi har flest på holdet, så er vi et taberhold, sagde hun. Så er hun det. Mentaliteten er bare fuldstændig bund. Jeg tror, de krakelerer indefra, mand. Vi skal bare tage dem mere. En efter en. Nu skal vi ikke øve i aften. Hvad skal vi lave? Det er dejligt, vi ikke skal i råd, mand. Det blev sgu ikke den her gang. Men du kan ikke gøre det bedre. Altså, nej, det kunne jeg faktisk ikke. Så vi skal i Ø-råd, og det skal vi i aften. Sindssygt. Vi er Ø-råd i aften. Vi skal i Ø-råd i aften. Det er noget fucking lort, at hun ikke har vundet. Fordi så ved jeg godt, at mine chancer er endnu mindre. Okay, shit. Så vi har faktisk travlt. Ja. Jeg vil prøve at se, om jeg kan finde nok mennesker, der kan stemme en anden vej end mig. Jeg ved, der er rigtig mange medløbere, så jeg vil håbe, at jeg måske kunne snakke til folks fornuft om at stemme en anden retning. Jeg ved, mig, Sheila og Irene, vi stemmer Anders i aften. Og det eneste, der kan vende skuden, det er egentlig, hvis I ville gå samme vej. Jeg vil fucking gerne blive. Og hvis Anders går ud, så bliver vi et mere samlet Hold Nord. Lige nu føler jeg, at det er meget dem og os. Og jeg ville synes, det var fedt, hvis vi kunne blive et samlet hold igen. Og faktisk kunne gå ind i dyster og stride med god energi og have det godt her på øen. Og jeg føler, at Anders er til dels grund til, at det er, som det er lige nu. Jeg tænker umiddelbart, at Mathildes plan om at smide Anders ud, den kan jeg godt forstå og forholde mig til. Og jeg ved, at der er flere, inklusive mig selv, som synes, at Anders sådan trækker stemningen lidt den negative retning. Og I står også i en alliance lige nu, hvor I ikke er de tætteste med Anders. Så her kunne I måske tage teten i selv at tage et valg i, hvad I selv har lyst til at stemme. Fordi I har muligheden for at hjælpe mig lige nu, hvis I alle sammen gerne vil. Men hvis jeg nu har det pissegodt med Anders for eksempel, ja. Hvad synes du så? Altså, fordi jeg har det jo pissegodt med jer begge to. Det ved jeg godt. Og jeg beder dig ikke om at vælge pigegruppe eller vælge side. Jeg beder dig om at hjælpe mig. Når du siger, jamen så er det ikke en pigegruppe, man er med i, så hjælper man bare til nu. Og hvad så, når vi så er bagefter? Jamen så, hvad så pigegruppen? Der er der ingen tvivl om, at hvis I hjælper mig, så står jeg der 100% med jer. Det føler jeg i hvert fald, jeg gør. Så vil jeg aldrig nogensinde sætte min stemme på jer. Så sådan, det der med, at det er usikkert, det er det kun, hvis I ikke selv tør at have chancen. Det virker i hvert fald lidt som om, at folk de har nerver på. Har nerver på til i aften, synes jeg?
synes, det er svært at vide, hvor 100% hvor folk står. Altså, vi har en god indikation, synes jeg. Jeg synes også, vi er enige om, hvad vi gør, ikke? Altså, hvad tænker I? Jeg stemmer, altså, vi stemmer vel stadig Mathilde, tænker jeg. Ja, selvfølgelig. Der er ikke noget, der ændrer sig der. Og... Altså, må sige. Ja, jeg mener stadig, vi 3, vi ved, hvor vi står. 5'eren ved, hvor den står. 7'eren ved, hvor den står. Inderkernen er Anders og Marco og jeg, som ligesom har lavet en stærk 5'er med Alexander og med Tore. Og da Dennis og Trine kommer ind, der ser vi vores snit til at lige hæfte et par ekstra stemmer på. Altså. Ja, det siger du har styr på, så det håber jeg. Jeg er klar til at lægge hovedet på blokken for, at Dennis og Trine de stadig holder vores vej. Det kan være svært at stole på Trine og Dennis, for vi ved jo ikke helt endnu, hvor vi har dem. Dennis og Trine har jo en kæmpe stor rolle, for det er ligesom dem, der kan vende det om til Mathildes fordel. Altså, det tror jeg bare, hvad jeg kunne... Men altså, jeg vil sige, at jeg er ret så sikker på, at de følger trop på den her. Når vi kommer hjem, ikke? Så skal vi altså i gus. Jeg har jo aldrig prøvet det, Andreas. Hvis du skulle anbefale tidspunkt, er det så sådan en morgenting, vi skal gøre, eller er det sådan en der eftermiddags-aften-ting, man gør det? Det kommer faktisk meget an på, hvilken vibe man gerne vil skabe, fordi altså, man kan både køre den high, altså hvor man kan få folk op i gear, altså sådan få spillet noget musik med noget beat i, men du kan også køre den sådan helt lavt, sådan køre helt meditativt, altså hvor folk de bare skal gå ind i sig selv, finde roen, og så er man bare klar til at hoppe hjem i putkassen bagefter. Andreas dyrker meget saunagus, og jeg har selv gjort det rigtig meget, så det bonder vi lidt over. Jeg har ikke prøvet en high, faktisk. Nej. Jeg har kun prøvet... hvad hedder det? Low? Nej, hvad hedder det? Deep, ja. Snart så er jeg en gusmester, så skal han lige køre mig rundt i sådan en saunagus-session, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg håber på, at når jeg kommer hjem, så kan jeg blive gusmester. Så skal jeg nok facilitere nogle hold for os. Ja. Jeg elsker, at Andreas går i saunagus. Jeg har selv tænkt, det skal jeg prøve. Og nu, når jeg kommer hjem, så har jeg fandme en date med Andreas og de andre om, at jeg skal være sådan en goose girl. Det glæder jeg mig så meget til. Kommer vi til at kunne køre sådan nogle goose-sessions, hvor det bliver sådan en Robinson-tema. Sådan forestil jer, at I sidder på en øde ø i Malaysia. Ja! Ej, ja! Løber jeg ud af det. Så kommer Jacob Kjeldberg og fortæller, at der er ris og olie. Ja, så kommer jeg ind igen. Der kommer skybrud. Jeg tager afsted på dyst, og jeg tager afsted med en fornemmelse af, at der er en plan for dagen, og så kommer jeg tilbage, og synes, det virker som om, at du har ændret lidt mening. Jeg har i hvert fald brugt dagen på at tænke rigtig meget, og mærket viben i campen. Så du stemmer Mathilde i dag? Jeg ved det ikke, men jeg har brug for at høre, hvad du tænker. Jeg kunne godt være fristet til at stemme på Mathilde. Jeg føler, at jeg bliver nødt til at gå en lille smule på kompromis med mig selv i forhold til, hvad jeg har lovet. Min rejse er ikke slut her på baggrund af, om folk synes bedre eller dårligere om et andet menneske end mig selv. Vi kan gå ud med 7-3, eller vi kan gå ud med 9-1, og 9-1 køber os tid. 9-1 køber os tid, Irene. Det ved jeg ikke, om den gør, Signe. Prøv lige at tænke det her scenarie. Der bliver stemt Anders, fordi vi gør det, og så stemmer du Mathilde med dem. Ja. Det er også et scenarie. Det er også et scenarie. Jeg ved det godt. Den måde, drengene de har valgt at køre deres alliance på fra starten, og så køre det her meget falske spil over for resten af holdet, det er ikke noget, jeg kan være med til. Det, der sker her, hvis man begynder at stemme på Anders, sådan, det er jo, at man begynder at påpege nogle ting. Ja. Altså, han har jo løjet over for os. Han har valgt ikke at komme til os, fordi vi piger var sammen. Ja. I min optik er vi aldrig været en del af den såkaldte kerne, som der har været tale om. Nej. Så jeg kan godt forstå, at du har følelsen af at være slagtekvæg. Det har jeg selv. Men at spille med på en tone, der er så forkert, i min optik, det ved jeg sgu ikke, om jeg kan. Heller ikke for Robinson. Jeg synes ikke, jeg spiller med på deres. Jeg trækker tiden til, at vi kan få etableret os på noget andet. Jeg kan sagtens forstå Irene. Hun synes, det er svært. Jeg har det også selv svært ved at træffe en beslutning om at ændre taktik. Hvad tænker du? Jamen, fordi jeg vil være rigtig ked af, hvis vi stemmer modsat. Jeg tænker umiddelbart nej. Det kan jeg ikke. Det kommer ikke til at ske. Den måde, de har
de har valgt at gøre det her på, det stikker helt imod mit etiske kompas. Jeg tror på, at vi kan skabe noget med nogle mennesker, som er gode. Vi har masser af gode mennesker på øen, men det tager lige lidt ekstra tid, og vi har været for sent ude, Irene. Vi har simpelthen været for sent ude. Siden Irenes nederlag i dysten har Mathilde kæmpet en desperat kamp for overlevelse. Spørgsmålet er, har hun formået at overbevise de andre om, at hun har fortjent at leve videre i ekspeditionen? Det er tid til Ø-råd. God aften og velkommen i Ø-rådet. Tak. For anden gang i træk. Marco, du sidder og griner. Jamen, det er fordi, det går jo ikke særlig godt, Marco. Nej, det går ikke godt. Altså, vi har tabt for meget, og vi skal til at rette op på det, og det kommer vi til at gøre fremadrettet. Mathilde, svisken på disken. Er det et taberhold, du sidder på? Lige nu er det jo. Det er jo ikke så svært at se. Men jeg er sikker på, at vi godt kan gøre det bedre. Men de andre har bare været bedre end os. Så lige nu er vi et taberhold. I skal have vendt skuden. En af jer får ikke lov til at være med. Det er blevet tid til afstemning. En efter en går I over og skriver navnet på den, I vil have ud af ekspeditionen. I kan ikke stemme på jer selv. I kan ikke stemme blankt. I tilfælde af stemmelighed, så bliver det afgjort i duel. Anders, værsgo. Vi prøver igen. Afgørelsen stund er kommet. Der er 10 stemmer i alt. Anders. Mathilde. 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 5 stemmer på dig, Mathilde. 1 stemme på dig, Anders. Der er 4 stemmer tilbage. Blot 1 af dem på dig, Mathilde. Så er du ude. Af alle 4 stemmer på Anders, så afgør I det i duel. Mathilde, du er ude af Robinson. Ja. Mathilde. Mathilde. Mathilde.
en Robinson-henrettelse. Det kan man vist godt sige. Det er noget fucking lort. Men jeg vidste jo godt, hvad der var mig i vente efter, hvad der skete i går. Du har haft et par hårde døgn. Ja. Hvad er gået galt? Der er nogen, der ønskede mig ude fra starten af. Hvem er det, du snakker om her? Det handler om, at Anders første dag hiver fat i mig og gerne vil lave en alliance. Og det viser sig så, at det kun har været, fordi han har ønsket mig ude. Og faktisk bare sagt alt, hvad jeg i fortrolighed har sagt til ham, videre til alle andre på øen. Så der er ikke rigtig nogen, der stoler på mig eller vil have mig herinde. Er det rigtigt, Anders? Er det dig, der har spillet hende ud? Mathilde, hun har udspillet sig selv. Hun har nævnt en masse forskellige alliancer, plus at hun nærmest ville have haft alle mand ud her. Og så vælger man ligesom sin egen vej, og det er derfor, hun bliver stemt ud i dag. Du ryster på hovedet, Mathilde. Jamen, det er ikke rigtigt. Men jeg tror, at mig og Anders har 2 forskellige virkeligheder. Mathilde, hvem står bag det her? Er det kun Anders? Nej, der er jo også flere, der gerne vil have mig ude. Det kan også være pisseirriterende, det skal jeg ikke kunne sige. Du nikker, René? Jeg har haft et horn i siden på Mathilde. Altså, jeg har synes, hun har været lidt bossy i lejren. Og det var ikke lige sådan, jeg havde forestillet mig, at der skulle være en kommandant rundt. Så det er klart derfor, at min stemme igen falder på Mathilde. Thor, du sidder og griner. En kommandant, der har været rundt? Ja, altså, det er rigtigt. Hun har været lidt bossy, men ja, altså, det er ikke derfor, vi stemmer hende ud i dag. Det er jo, fordi hun har spillet på flere heste samtidig, og ja, det har bare ikke virket. Mathilde, ja. Du har fået samtlige stemmer i dag. Ja. Det gjorde du ikke, da du blev stemt i duel, som Nej. du vandt. Hvordan er det at være Mathilde? Det har været fucking nederen. Jeg synes, at det er fint nok, at man har meninger og holdninger, men jeg synes, folk har været lidt grove. Er der nogen, der kan følge, hvad Mathilde sidder og siger nu? 100%. Jeg fik selv 9 stemmer, da jeg skulle i dødskamp mod Maria, så jeg følger med hende. Og som du selv sagde, så var der 3 stemmer mod mig. Nu er der pludselig 2, der har rykket sig. Jeg synes jo et eller andet sted, der mangler noget ryggrad der, men... Hvad mener du med det? Jeg siger, hun må have haft 2 opbakninger med sig tidligere, men nu har hun lige pludselig ingen, og det er sket på 1,5 dag. Det synes jeg er lidt ærgerligt for Mathilde. Er der nogen, der har lyst til at kommentere det? Det kan jeg da godt. Jeg taber ret sent ind i den taktiske del af spillet, desværre, hvilket efterlader mig i en lidt træls position. Efter min optik, der har jeg fulgt teamets. Ja, det de gerne ville stemme på. Det gør jo selvfølgelig, at jeg kommer til at ligne en idiot også. Sheila, hvilken fornemmelse sidder du med? Jeg har det helvedeste. Jeg synes, det har været en frygtelig dag. Jeg har været helt drænet for energi og et virvar af tanker, og jeg synes, Mathilde er en ganske vidunderlig pige. Men det kan være rigtig svært, det der med det personlige og det taktiske, og selvom at man ønsker at skille det ad, så er vi bare mennesker, så det bliver flettet sammen alligevel. Mathilde, ja. Har det været en oplevelse? Ja. Det har da været en mega fed oplevelse, og jeg synes, det er ærgerligt, at den allerede slutter. Men jeg tager det med mig, jeg kan. Altså, jeg er skuffet over at forlade den, men jeg kan godt mærke, at det er okay at komme væk fra øen. Det er alligevel store ord efter 12 dage. Mathilde, du kæmpede mod overmagten, og det lykkedes ikke. Det slutter her. Ja. Kan du have det godt. Sig pænt farvel, hvis du har lyst, og ellers så smutter du bare. Kan du have det godt. Godt kæmpe. René, anden gang blev lykkens gang. Anden gang I forsøgte at sende Mathilde ud af ekspeditionen. Der lykkedes det. Det var, som det var lagt for, at Mathilde hun skulle ud nu her. Det her, det var sådan set min måde at sige farvel tak på. Er det dig, der styrte, René? Eller hvem er det? Jeg vil sige, at jeg er en af tandhjulene i en større maskine. Det er der ingen tvivl om. Så, men der skal jo flere tandhjul til at dreje sådan en maskine her. Ja, det lyder som 9 i aften.
9 i aften og 2 tandhjul, vi ikke havde regnet med i første omgang. Sheila, vil du komme lidt nærmere ind på, hvem der styrer det på Nord? Der er i hvert fald 7 af dem, der har været anførende so far. Alexander? Der er selvfølgelig en alliance, der snakker om tingene i fællesskab. Hvad er det for en alliance? Jamen, den består af nogen på hold, men det er sådan lidt... Det var bare ikke mig og Sheila. Nej, det var det nok ikke. Ja, jeg stiller jo bare spørgsmål, så kan I svare, som I vil. Det er klart. Udmærket. Hold Nord. Hør efter. I er fortsat i overtal, men I skal begynde at vinde. Ellers så bliver I ædt op, en efter en. Afsted med jer. Sæt i gang! Det, som Hold Nord har gang i, det sejler. Tak, Irene. Irene er slagtekvæg i min verden. Jeg har ikke lyst til at slikke røv. Det eneste tidspunkt, hvor du fik overbliksopgaven, der fejlede du. Andreas er rigtig god til at få, hvad han gerne vil have. Folk siger ham ikke så meget imod. Han får, som han gerne vil have det.